vi skal have noget morgenkaffe. Bliver vi nødt til? Så også er jeg begge to på diæt. Og du kan da godt trække den af, sygt nok. Og så går dunken bare ud. Ja. Sørg for, hvis I gør det. Køb den der ufiltrerede. Og meget gerne hælde op i et vinglas. Ja. Fordi så det giver ekstra, ikke? Jo, jeg må hellere lukke det til folk. Ja. Jeg har ikke engang ved, hvad jeg tror allerede, der er nogen, der har skrevet dernede. Luk det køleskab, ja. Vel, husk forresten, vi kører et rigtig fedt bryst-triceps-program i dag. Ja. Jo, det er det. Bryst-triceps-program i dag i noget af Crunch Fitness, var hen og se center i går. Hvis I vil have hele træningsprogrammet, så gå ned i beskrivelsen her. Der har jeg skrevet mit nyhedsbrev. Og så tilmelder jeg nyhedsbrevet, så sender jeg træningsprogrammet ud om præcis en uge. Okay? Og selvfølgelig, hvis ikke jeg er subscribe nu, så gør det. Det her er ren citronsaft. Ja, okay. Og det er ikke for koncentrat. Vi er allerede godt lavet op her. Ja. Jeg tror, i går aftes, der er mellem måltider, fordi jeg var lidt sulten. Mm. Så fik jeg fik smagt sådan 4 forskellige light soda. Ja, du tog hele tiden alt. Ja, jeg skiftede med en Mountain Dew Light. Mm. Den her cream soda. Tranebærsjuice uden sukker i. Gatorade. Det skal have noget andet. Mm. Så den her har jeg taget med fra Trust Store. Og der er meget snart, hvis ikke der er lige nu, rabat på fedtforbrænder. Det kører vi her i. Fra 1. april kører vi det. Anders, hvor meget mangler du på den der maskine? Jeg skal bare have 10 minutter her, tror jeg. Okay. Så har vi fået 35 i alt. Det er okay. Ja. Hvad hedder Jonathan, han vil have min træner. Han vil have, jeg tog om morgenen 45 minutter. Sådan low intensity. Altså mens du er afsted eller på hele din minikort? Nå, bare det er lige meget, vi er afsted eller ej. Bare generelt ikke her på kottet. Så jeg skulle have 45 minutter, men det er jo sådan, der mener han jo at gå udenfor. Ja. Og det her, det er jo høj intensitet i forhold til det. Når vi går udenfor, så begynder vi klart nok at sidde. Ja. Så siger han et kvarter efter træning, så jeg plejer at sige, at hvis vi tager 35 minutter her, så vil vi godt slippe at sidde med bare lige 10 minutter efter træning, eller et kvarter efter træning. Ja, der er 20, ikke? Ja, fordi at den får meget mere gas her, end at gå udenfor. Ja. Men det er så sjovt, vil jeg også sige. Prøv at se, hvor stor min mavemuskel er blevet. Det er sgu da helt imponerende. Ja, det er bare blevet en stor mave. Ej venner, så fik vi lavet cardio. Vi har lige fået filmet lidt til... Vi har jo hele tiden nogle reklamer og sådan der skal filmes både til Instagram, men også hvis vi skal lave nogle små, korte videoer til Facebook og den slags. Nogle tips. Det vi filmede i dag, det var nogle tips til, hvordan man får sixpack og hvad man kan forvente på rejsen, hvad det kræver for sixpack. Og så fik vi også en dukker i kuglen selvfølgelig. Så jeg kommer aldrig til at sådan stoppe med at synes, det er fedt det der med at have en pool. Jeg elsker det der med, jeg er ikke så meget med, sådan at, med stranden og sådan, det er ikke lige meget. Men det der med at gå have en swimmingpool, jeg synes, det er det lækreste i verden. Ja. Så vi skal ned, jeg er virkelig sygt. Vi skal ned og have noget mad nu, og så skal vi, Josh skal lige tjekke ind. Og så skal vi afsted til træning. Hvor jeg overvejede, men to ting. Mm. Du har det her valg. Er det mig, der har valget? Eller? Nej, jeg har valget. Okay. Du har valget. Okay. Hver dag har du valget noget. Ja. Nej, du har valget, du går der. Rygsæk. Det går ikke i skulderen. Det er ens holdning bliver bare dårlig. Eller? Du kan bare sige, quit it. Tag din nye skjorte. Og bare gå ud. Shopping med noget. Der er ingen grænse for, hvor meget man kan shoppe i det her. Jeg er så glad for det. Hvor mange liter capacity er der? Ved du det? Jamen, jeg har købt platinmodellen. Ja. Skal vi teste, hvor mange liter mælk der kan være i? Ja. Så jeg overvejer seriøst, når jeg kommer tilbage, jeg skal træne i lotte-gym. Ja. Så er bare den her med. Og jeg skal lige have mit vægtbælte. Ja. Jeg skal have mit straps. Hallo, så. Vi ved ikke engang, hvad for butik det er. Det her er bare en eller anden random skobutik, hvor de har sådan... De har virkelig stort udvalg af Jordan, skulle jeg komme her og se. Der kunne du altså godt lige opgradere. Jeg ved hvad for nogle, jeg skal ikke have sådan nogle sportsnogen. Nej, du skal ikke. Jeg skal have sådan nogle douchebag kolde, sådan nogle billeder eller sådan noget. Ja, det synes jeg også, du skal gøre.
Jeg får meget aldrig brugt. Oh. Og så den her som top til. Så er du bare klar til at tage på camping. Ja. Det ligner sådan en motorcykeljakke eller sådan noget. Hvad hedder sangen? Ja, vi kan bare sige sammen. Åh, fucking copyright igen. Ja. Okay. Det er ikke det fedeste, du kan vælge, i hvert fald. Men jeg er fucking behageligt. Hvad synes du om de der normale vanspice, hvor er det ud? Old school. Ja. Jeg har et par med. Jeg overvejer at købe sådan, hvis jeg må for dig. Ja, det er selvfølgelig. Jeg synes, de er meget fede. Ja, jeg synes, de var fede træning. Ja, de er gode at træne, nemlig. Ja. Det er altså meget federe end den, du prøvede før. Ja. Fuck, den er nice. Den er ikke lige så helt lige så behagelig. Nej, okay. Men nogle gange så må man lide for skønhed. Ja, det vil sige. Og det er der værd altså at sige, der er det hele værd. Det kan man sige i spejlet. Wow, hvem er den flotte fyr? Fuck, det sidder ikke. Jeg skal lige tænke over det. Ja. Er der nogen af dem, du ikke synes er grimme? Altså, kasketter? Nej, klipklapper. Klipklapper. Ja, det er der faktisk ikke engang. Ah, okay. Det bliver dansk cute. Like, what are your favorite sneakers? My favorite sneakers? Yeah. Yeah, definitely, man. I can definitely do that. Just let me know when you're rolling. You're going right now. We are rolling now. This is for my youth. This is for the people in Denmark watching. Okay. Yeah. Yeah, so show us your style. Yeah, for sure, man. I mean, this is a good one. You see my man holding it. Brand new shoe. My favorites. Yeah. Over here. Definitely like this Orlando 10. Okay. This Jordan right here. I had this since it came out. It's a good one. It's got a whole fit. Everything real nice. These infrared 4s are good. Do you carry these in low, do you? Low? Yeah. Yeah, well, I have them in grade school, but not in men's. Okay. I got them in like little kids. Oh, okay. I can show you if you like them. It's like, just make me sad. Yes, sir. Got the all red. Yeah, that too. It's real recent. Yeah. The Air Max bubble in it. Classic look, you know what I mean? Yeah. All black as well. They look like the Independence Day. Yes, sir. Yeah. And for Air Max Day, today is Air Max Day, so that's a good one. Okay. Yeah. Got these 305 Miami. Yeah. 97 pluses, a mix of two shoes. Yeah. Very good one, man. I think that's my only one. It's kind of rare nowadays. After they all sold out. Puma Clyde's new Puma basketball shoe just came out this year. I haven't seen those before. Yeah. Jay-Z, the head of Puma Basketball, is the first one he put out. Got wow. A bunch of NBA players signed to him. Really? Nice. Okay. Yes, sir. So those are some of my favorites, man. Cool. Old school Reeboks, can't go wrong with those. Yeah, 95s, good stuff, man. Y'all are both from Denmark? Yeah, exactly. I used to have a friend from Denmark back in middle school. Okay. His name was Matthias. Yeah, Matthias. Foreign exchange to his favorite soccer team with FC Copenhagen. Yeah, that's where we come from. That's yeah. Awesome. Yes, Denmark is cool. I love Denmark. That's cool. Thanks, man. Shit. Ej, det ser ærgerligt ikke, at man måtte skue. Vi cutter den med fødderne. Ja. Jeg ved ikke med overdelen, mand. Jeg ved det virkelig ikke. Den sidder faktisk dårligt på, fordi den stumper sådan. Åh, den er lidt for stor på midten, ja. Så enten skal man have, der er mindre og sidder tight. Ja, det hjælper til, at den ikke er, du ved, båndet i bunden ikke er mere tight. Ja. Bang. Bang for your buck. Free, get a bang. Free bangs. Ja, free bangs for free bangs. Har du ikke set den med... Ej, det har du gerne på, ikke? Der er en, der hedder Vitali, der laver sådan nogle prank-videoer. Mm. Det går han hen til folk, wanna bang. Ved du, hvad ham der Vitali også var med i? Nej. Han var med i en afsnit af Bang Boss. Var han det? Nå, er det rigtigt nok? Shoutout til Eldak. Ved du, hvad Bang Boss er? Det er rigtigt nok. Det er klamt. Han kan ikke noget. Han kan ikke performe. Kunne han ikke? Ikke at jeg skal spille smart noget. Jeg ved ikke om... Jeg tror også, det er rimelig stressende lige at få sådan stukket sådan kamera op. Ja. Altså, har du set videoen? Ja, ja. Okay. Selvfølgelig. Nå, bro, skal vi op og træne, mand. Ja. Jeg gider ikke det her mere. Okay, venner, så har vi fået shoppet. Og Josh, jeg har fundet ud af, at vi bliver nødt til at dele vores shoppingtur op i flere omgange. Det er simpelthen for hårdt. Det er ikke tålmodighed til. Ja, jeg fik flashbacks fra dengang, jeg havde kæreste på. Kæreste på? Nej, fra dengang, jeg havde en sød kæreste. Og jeg skulle shoppe, og jeg sad bare sådan her.
Jeg blev bare så træt. Jeg blev bare sådan, jeg måtte bare finde et sted at sidde, når nogen skulle shoppe på undertøj. Så jeg sad bare sådan her. Og så kunne jeg bare falde i søvn nærmest. Så men det er derfor, det er så rart, at det er Josh, der er med, og ikke en kæreste. Ja. Fordi så kan vi blive enige om, at nu skal vi videre træne. Men I får lige det her i min pre-workout check. Det er stort set det samme, jeg altid drikker inden træning. For dem af jer, der har fået lidt med, I ved, hvad der er i. Desværre er det ikke alle sammen kosttilskud fra Trust Store. Nej. Men vi måtte nøjes. Ja, vi måtte nøjes. Og jeg har fået min Ghost Shaker. Shoutout til Christian Guzman. 50 gram kulhydrat. Normalt så bruger vi Targo inde på Trust Store her. Det er det noget, de har i USA, som hedder Carbolin. Som er kulhydrat baseret. Vi skal sgu ikke have nogen labels med her. Det er kulhydrat baseret på på ris. På ris og majs og sådan noget. Og det er ganske fint, for det bliver optaget ganske fint kreatin. Normalt så tager jeg 10 gram kreatin før. Nu fik jeg den der anden soda, hvor der også var. Selvfølgelig har man lige sodavand i USA, hvor der er kreatin i. Ja, det er klart. Hvilke andre steder i verden vil du have det? Ja. Så 5 gram kreatin. Og som jeg har sagt før, for dem af jer, der spørger ind til kreatin, hvad for noget kreatin skal jeg købe og sådan noget. Køb det billigste. Køb kreatin monohydrat. Det er det billigste. Det koster 90 kroner. Det der Full Force Nutrition inde på Trust Store. Der er til lang tid. Ja, hvad? Der er til lang tid. Ja, der er til lang tid. Du har altså ikke brug for at købe alle mulige andre dyre versioner af det. Så det her, jeg aner ikke, hvad det er. Det var bare sådan, jeg kom helt op og kører ind i kosttilskudsbutikken. Og så var bare sådan, så fedt ud, og der står pump, og der er mental fokus, og bro, det skal du også prøve. Alle 9 aminosyrerne i dem her. Så et ordentligt skub på det. Og så er vi rullet. Det er faktisk noget tid siden, vi har spist. Ja, men, det man godt kan opleve nogle gange, det jeg har oplevet nogle gange, med at vente noget tid efter, man har spist med at træne. Selvfølgelig skal man ikke vente så længe, at man er helt død. Men det der ulempe ved nogle gange at have spist et kæmpe måltid, og så er det til ned at træne, det er, at alt blod går i mavesækken. Og så kan det være svært ved at få pump. Så nogle gange, hvis du venter et par timer efter, du har spist, og så til ned at træne, så kan du faktisk opleve, at du har bedre pump efter det. Prøv det, venner, og så se, hvad I synes. Like videoen, hvis I kan mærke bedre pump, og dislike, hvis I ikke kan. Så that's it. Jeg glæder mig til at træne den der crunch, den ser fed. Ja, det bliver nice. Vi ses i sender. Det er altså nogen, men det minder bare ikke om nogen maskiner, man har prøvet før det. Så det er altså ikke for sjovt, at du sidder og bukker frem og tilbage? Nej. Okay. Der er sgu ikke noget der er for sjovt. Vi går til bænkpres, jeg plejer at køre dem, som jeg gør. Kør op til et tungt sæt, og så bare gå all in med det. Så det er det stadigvæk opvarmet, men jeg tror bare, jeg tager 3 reps. Og så tror jeg, jeg kører all out på 140 efter det. Og så ser jeg, hvor mange der er. Så bare sidder jeg opvarmet, jeg prøver at fokusere virkelig meget på at have al teknik rigtigt. Prøv at låse min skulderblad om bagved. Spænd godt op i ballerne. Prøv at rykke mine baller op. Prøv at få mit opspænd rigtig højt. Og så bare lige, mærke det. Tredje øvelse. Indklaring pres til brystet. Det er nogle lidt andre maskiner, de har her. De rammer virkelig godt. Så vi kører bare helt normalt dropset. Jeg er sigtet efter 8 reps. Så tager Josh tieren af. Og så kører vi bare 8 reps igen. Prøv at få et godt squeeze i toppen. Langsomt ned på hver eneste rep. Og så tryk opset i kvalitet. Nice. Yep.
Den er hård at lukke out på, den der. Ja. Åh, shit, man. Godt køre. Det bliver altså lige til nogle... De der halve der, så synes jeg, ren improvisation, fordi jeg kunne ikke få flere. Ja. Men det er altså en god måde lige at bakke nogle flere ud på. Åh, den er led, den der, hva'? Ja, ikke? Så vi gør noget helt vildt på den her. Vi har besluttet os for en gang skyld bare at lave 4 sæt af 12 reps. Ja. Prøv at stige en lille smule væk, men vi kan spotte hinanden her. Og det er så tit, at vi prøver at lave alle mulige... Det er fint med avancerede metoder, men gang med er også bare fint bare at køre 3x10 eller 4x12 eller noget andet. Her får vi lidt mere volumen på, og nogle flere sæt, hvor vi ligger tæt på failure, men sådan ikke kommer helt til grænsen. Bare hold lidt sekunds pause i toppen, ja. Og så bare squeeze alt, hvad I overhovedet kan. Det gør også en kæmpe forskel på bare at køre den op og ned. Ja. Så faktisk en god brysttræning, lidt anderledes, end vi er vant til. Ja. Josh, jeg kan godt tale for mig selv, for jeg siger, jeg er lidt flad. Så det var mig, der foreslog, at vi skulle først lige shoppe og skifte et måltid så til noget træning. Så. Men 100% har vi også fået noget ud af sådan en træning, bare fordi man er drænet på en anden måde. Kommer hjem, sørger for at få spist i måltider og få restitueret, så kan man få lige så meget ud af det, som hvis man alt andet havde kørt optimalt. Man altid husker på, at man skal nok få noget af det, så justerer man bare i forhold til, hvordan ens dag har været. Mm. Nu har vi noget triceps, men ved hvad, jeg tror, vi cutter den, og så laver vi triceps til en anden video. Ja. Vi skal gå ind på Facebook-siden og følge.